Yes. Velkommen til. Det er vores klubhus i Valby. Jeg synes, I skal en tur med indenfor. Og vi har som sædvanligt et par tøser hængende. Main entrance. Videre ind til det store værksted, hvor Olle sidder og skruer i sin krejler. Det er ligesom, hvor man siger, at de fleste huse, det der er køkkenet og hjertet. Det her, det må siges at være hjertet i vores knallertborg. Der er ikke noget mere fantastisk end gamle tandhjul og gamle styr og rustne ting. Og det her rust, det er min yndlingsfarve. Inde siden af, som jeg gerne vil vise jer nu, der har vi det vi kalder powerrummet, hvor alle power tools er. Der har vi vores standardbordmaskine. Det er en førkrigs standardbordmaskine. Og en allerhelvedes masse power tools. Skal vi gå en tur ovenpå? Der er masser af spændende ting. Så er vi kommet ovenpå. Normalt, hvis man ikke skal skrue sin knald, så er det her, man kommer ind. Det er vores hall eller gang. Og som i de fleste fine steder, så har vi selvfølgelig familiebillederne hængende. Hele knallerbanden. Det er selvfølgelig her, vi laver alt vores mad og planlægger alle vores togter. Vi har ikke rigtig nogen gryder. Vi har kun pander, fordi vi steger kun ting. Ja? Min bedstefar. En stor mand fra Aalborg, som var knallertmekaniker. Stuen og baren, vi har bygget ud af bambus. Vi har været ude at fælde ude i Amagerfællet. Se her efter en fest, vi har haft, der er nogen, der har prøvet på at trække en brænder på en Puch Maxi op på væggen. To Amiga 2000. Det er The Computer of Tomorrow. Toilettet. Herude har jeg brugt mange gode timer. Søndag dag i badekarret. Det er fantastisk. Og selvfølgelig kan man sidde her og skide i flere timer, når der ligger mega fede blade her. MC Nyt 84. Det er heroppe, der skal være beboelse. Der skal en, der hedder Jan bo. Dernede, der sidder de og venter. De venter på, at Teufels kommer ud og giver dem gas på knænder. Så viner de. Det var så Teufelskærles hus. Jeg håber virkelig, at I kunne lide det. Jeg håber, at I kommer forbi en dag og drikker en bajer med os.